Jeg ved ikke, hvad Dagmar vil lave, men velkommen til videoen her. Og jeg ved ikke, hvad Dagmar har gang i. Ej, skal vi virkelig lukke Coco ud? Hallo, hende. Okay. Eller hvis I gør det, han får en chance. Okay. Hvis det kommer, nu kommer der en lukning. Ja. Nej, for den skal jeg spille med. Nej, jeg skal spille med den. Nogen, der ikke er mine. Coco? Nå, så skal vi se mig lave en loopning og nogle tricks. Sådan der. Okay, så går det ud. Okay. Har du film? Filmer du? Ja. Okay, nu skal jeg prøve at lave en loopning. Den blev ret høj, så jeg ikke kunne filme. Okay, Og det er Karoline, Kaspers storesøster. Kasper, den der ting, den er færdigt. Var den godt ud, inden I tog iPad'en? Okay, skal I se noget andet her. Ja, og det der, det er lige Coco. Ja, vi snusser lidt rundt. Er du okay, Coco? Wow, wow. Så er det godt. Okay, skal I se det her? Sådan det her. Skal jeg se det her? Ja, det er så mig, der lige filmer. Coco bliver bange, Kasper. Ja. Skal vi se noget andet her? Og nu er videoen færdig. Farvel. Okay, nu stopper den.